Okay, jeg bliver simpelthen nødt til at sige noget om den her film, som jeg lige har set, fordi at det var simpelthen så åndssvagt, og sjældent har jeg grinet så meget og snakket så meget under en film. Næste 7,5 minut. Spoilers incoming. Og ja, let's get to it. Det er Wachowskis 2014 Space Fuck Up / Star Wars Jupiter Ascending. Here we go. Filmen handler om den unge russiske amerikanske rengøringskvinde Jupiter Jones, som bor i Chicago med sin mor og tante og drømmer om et liv i rigdom og fyldt med materielle goder. Og hendes fætter Vladdy, som synes hun skal sælge sine æg på en fertilitetsklinik, så han kan få råd til et stort tv. Og så Jupiter kan købe sin afdøde fars teleskop tilbage, fordi han døde under et indbrud, hvor de stjal hans teleskop. Men der er onde mennesker i rummet, som vil have fingre i Jupiter. De 3 rumdynastis søskende, Klaf og Flaf og whatever. Og så kommer der nogle generisk udseende rumvæsener, som kidnapper Jupiter, men hun bliver reddet af den intergalaktiske bounty hunter Kane, som er halvt ulv, halvt menneske, og som har lugtet sig vej til hende gennem universet. Ja, og så er de her 3 andre bounty hunters. Nice beard, dude. Ulvemanden og Jupiter prøver at stikke af fra jorden i lyskejle, men de bliver afbrudt og må stikke af igen. Men først efter de har smadret halvdelen i Chicago, så det er de meget, fordi rumvæsenerne de kan bare sådan slet ens korttidshukommelse, så kan de genopbygge bygningerne. Men så er der altså nogle, de ikke får fat i, og bum! Rumvæsener forklaret. Kryds den af listen. Jupiter og Ulvemanden opsøger deres gamle ven Boromir, som bor i et hus fyldt med bier, sammen med hans datter, som vist nok er syg. Men bare roligt, det kommer vi aldrig tilbage til. Efter Ulvemanden og Boromir er færdige med at måle hinandens peniser, opdager Jupiter, at hun kan tale med bier, og det betyder åbenbart, at hun er kongelig. They sense it. Bees aren't like humans, they don't question or doubt. Bees don't lie. Yeah, whatever, dude. Okay, og så skal vi lige have fundet ud af, at Ulvemanden engang havde vinger, og han er halv albino. Anywho, en hel masse forklaringer senere dukker de 3 bounty hunters op igen, sammen med rumvæsenerne fra The Rival, minus Charlie Sheen, og bum, så fik vi lige forklaret de der korncirkler. Fuck it. Askepot, Jupiter bliver født til en Alcast et eller andet sted i rummet, hvor Kalik fortæller, at Jupiter er hendes mor. Eller et eller andet med nogle gener og spiritualitet og reinkarnation. Og ja, og Kalik er 14.000 år gammel. Og bum! Vampyrmyten krydser vi også lige af listen der. Efter en lang forklaring fra Kalik, dukker albino-ulvemanden op med sin space boots og redder dagen. Mine damer og herrer, Oscar-vindende Eddie Redmayne. Mr. Gregan, bring her to me. Yes, my lord. Okay, vi skal videre. Efter en virkelig lang snak om gener, kompasser og verdens mest forcerede kærlighedshistorie får vi denne perle. I have more in common with a dog than I have with you. I love dogs. I've always loved dogs. Ja, okay. Videre. Men så kommer der nemlig en Terry Gilliam cameo. Og det er jo meget fedt. Og så kommer der noget, som vi også har hørt før. Ja. Men så finder Jupiter ud af, at der kan være 100 mennesker i sin lille beholder, og at hun skal giftes med Titus. Tilbage på jorden skændes den russiske familie stadigvæk, og bum! Så er der rumbryllup. Fordi Titus er nemlig ond, og Space Boots redder dagen. Ja. Men så skal vi tilbage til jorden. Fordi at den dysfunktionelle familie er blevet kidnappet af Mini-Godzilla og en britisk dommer med paryk. Og så skal vi afsted på redningsmission med Kaptajn Sing, Elefantmanden og Robogirl. Men noget går galt, og der bliver sagt spændende ting som Shields up, Grav Drive not responding, og eksplosioner, og fuck den der film. Okay, videre. Fordi Jupiter og den altid søvnige Balletten mødes og snakker om deres mødre, indtil en af dem falder i søvn.
Men heldigvis så dukker ham der dommeren op igen med hans 3 arme ridder. Og så kan festen begynde. Yeah. Vild rumjagt og kun afbrudt af en kyssescene. Virkelig, virkelig lang. Yeah, we get it, guys. We get it. Men mens Albino-ulven og Mini-Godzilla de slås, så slipper Jupiter væk i en lysstråle, hvorefter hun beslutter sig for at bare helt casual løbe en tur, mens rumskibet eksploderer. Men desværre så løber hun direkte ind i den nu meget vågne Balem, hvorefter de begge to styrter i afgrunden. Heldigvis har Albino Tatum ikke glemt sine space boots, og han har heldigvis også medbragt en rumdragt, så Jupiter kan trække vejret. Men det kunne det også lige før. Hvor de var løbe. Okay, fuck it. Alt er godt. Familien er reddet. Tilbage på Kaptajn Tings rumskib skal vi lige have noget science mumbo jumbo med. Ja, okay. Tilbage til Gravity, inden vi smutter ned på jorden igen. Og den helt almindelige hverdag genoptages, hvor Jupiter har lært at lave kaffe og morgenmad, og familien har lykkeligt glemt alt om Eddie Redmayne og Godzilla. Og de har sparet sammen til at købe Jupiters fars teleskop tilbage. Og Channing Tatum er heldigvis også stadig velkommen på jorden. Han har fået sine vinger tilbage, og Jupiter har fået sin egen space boots, og alt er bare fucking perfekt. Og nu ejer hun så også jorden. Så the end. I create life and I destroy it. Life is an act of consumption.